sammen. Jeg er tilbage igen fra Sandy Kamp. Eller Sandy Mellemrum Kamp. I dag der skal jeg vise jer min Sims-bror på Nintendo. Det skal lige siges, at det er en meget gammel Sims. Det kan godt være, at jeg ryster en anelse, men det er fordi, jeg både lige skal opleve det her. Ja, det er min. Og jeg er Sisse, hvis I kan læse det, men det tror jeg ikke. Men nu har jeg i hvert fald sagt det. Sådan der. Jeg har et meget ødet værelse. Jeg har ikke givet at købe noget nemlig. Jeg går ud i byen. Nu skal I prøve at se min by fra oven. 2 sekunder, jeg skal lige ud for laden. Jeg bor nemlig på høloftet. Det der er min onkel her, i Sims i hvert fald. Man vælger ham ikke helt selv. Det er bare en, der kommer. Nu skal jeg lige se her. Stolen maps. Det der er den by, jeg bor i. Men det er kun fra herover af, jeg kan være. Og den der vej findes slet ikke hos mig. Så det betyder, at det er herfra og herfra. Så jeg har kun det der lille stykke, hvor der ligger en bar der, en gammel købmandtinges der. Det er det eneste af et sted, jeg kan være. Og jeg står der, og det der, det er så den går, jeg er på. Godt, så går vi tilbage igen. Nu skal jeg vise jer byen. Derfra, hvor jeg er. Undskyld, jeg går lidt skævt her. Jeg har også venner i byen. Det er ikke alle, der er lige gode venner med mig. Her er der i hvert fald 2 af dem. Nej, jeg må ikke gå. Sådan der. Hun er en af mine venner, og vi har kun 2% venhed. Nu har vi 3. Nå, jeg går igen. Jeg gider ikke snakke med hende. Sådan der. See you later, alligator. Okay, jeg ved godt, det ikke var sjovt, det der. Mig og hende er overhovedet ikke gode venner. Vi har minus 5%. Sådan der, nu har jeg 2 i hvert fald. Sådan der. Nu gider jeg heller ikke snakke med hende mere. See you later. Nå, jeg tror ikke, at jeg har tid til mere. Jo, jeg skal lige nå at vise jer byen her. Så kan det være, at jeg skal nå at se det fra oven. Herovre ligger baren. Og det her er så baren. Poolbord, spilmaskiner, ham der banktingesten, bord, endnu mere spiltingester derude, og et toilet, sjovt nok. Og så er der den herovre. Den her butiktingest er en slags herinde. Det er en genbrugsbutik. Så kan du gå herhen hos ham her. Og så sige der. Og så kan du købe ting af ham. For eksempel en boksepude, et bord, en stol og en spilletingest. Men jeg har ikke tænkt mig at købe nogen af dem lige nu. Nå, det var det. Hej, og husk at kigge med på min kanal. Jeg elsker jer, seere.